Her begynder George Orwells 1984. Nyoversat af Rasmus Hastrup og fortalt af Paul Becker. 1984. Første del. Kapitel 1. Det var en klar og kold dag i april, og ugerne slog 13 slag. Med hagen trykket ned mod brystet i et forsøg på at undslippe den bidende vind, smuttede Winston Smith hurtigt ind ad glasdørene til Victory Mansions, og men ikke hurtigt nok til at forhindre en lille sky af støv og snavs i at komme med ind. Opgangen lugtede af kål og gamle kludetæpper. I den ene ende hang en farvet plakat, for stor til at hænge indendørs. Den forestillede et kæmpe stort ansigt, mere end 1 meter bredt. Et ansigt, der tilhørte en mand på cirka 45, med et kraftigt sort overskæg og groft skårene, men flotte træk. Winston begav sig hen mod trappen. Det var ikke besværet ved at prøve elevatoren. Selv i de gode perioder virkede den sjældent, og i øjeblikket var der lukket for strømmen i dagtimerne. Det var et af spareinitiativerne op til hadeugen. Lejligheden lå på 6. sal, og Winston, som var 39 og havde et venøst bensår over højre ankel, bevægede sig langsomt og holdt pauser flere gange undervejs. På hver repo over for elevatorskakten stirrede plakaten med det kæmpe store ansigt ned fra væggen. Det var et af de billeder, der er konstrueret således, at øjnene følger en, hvor end man går hen. Big Brother holder øje med dig, stod der nedenunder. I lejligheden hørtes en behagelig stemme læse en række tal, der havde noget at gøre med fremstillingen af råjern. Stemmen kom fra en aflang metalplade, der lignede et sløret spejl på væggen på højre hånd. Winston drejede på en knap, og stemmen dæmpedes noget, og men ordene stadig kunne høres. Man kunne skrue ned fra apparatet, der blev kaldt teleskærmen, men ikke slukke helt. Han gik hen til vinduet, en spinkel, skrøbelig skikkelse, hvis magerhed kun blev fremhævet af den blå kædeldragt, der var partiuniformen. Hans hår var meget lyst, hans ansigt naturligt rødmosset, hans hud ru af grov sæbe og sløve barberblade og vinterkulden, der først lige havde sluppet sit tag. Udenfor så verden kold ud, selv gennem det lukkede vindue. Nede på gaden hvirvlede vinden små spiraler af støv og papirstrimler op, og selvom solen skinnede og himlen var lysende blå, var det som om alt var farveløst, bortset fra plakaterne, der var klistret op overalt. Ansigtet med den sorte mustache så ned fra hver eneste husmur. Der hang en på facaden umiddelbart overfor. Big Brother holder øje med dig, stod der, mens de mørke øjne så direkte ind i Winstons. Nede på gaden blafrede en anden plakat uroligt i vinden. Det ene hjørne var revet i stykker, så ordet Engsok skiftevis blev dækket og kom til syne. I det fjerne strøg en helikopter ned mellem hustagene, blev hængende i luften et øjeblik som en spyflue og drejede sig væk igen. Det var en politipatrulje, der lurede ind af folks vinduer, men patruljerne var ret ligegyldige. Kun tankepolitiet betød noget. Bag ved Winston pludrede stemmen fra teleskærmen stadig løs om råjern og overopfyldelsen af den 9. treårsplan. Teleskærmen modtog og transmitterede samtidig. En hver lyd højere end en hvisken frembragt af Winston ville blive opfanget, og derudover kunne han også ses, så længe han var inden for synsvidde af skærmen. Man kunne selvfølgelig aldrig vide, om man blev overvåget på et givet tidspunkt. Hvor tit eller på hvilken måde tankepolitiet koblede sig på de individuelle systemer, var gætværk. Det var endda tænkeligt, at de holdt øje med alle hele tiden. Under alle omstændigheder kunne de koble sig på et hvilket som helst system, når som helst de ville. Men man var nødt til at leve, og leve gjorde man. Det var en vane, der var blevet til et instinkt, med antagelsen om, at hver lyd man frembragte blev hørt, og hver bevægelse gransket, undtagen når det var helt mørkt. Winston blev stående med ryggen til teleskærmen. Det var sikrere, selvom han vidste, at også rygge kan være afslørende. En kilometer væk tårnede hans arbejdsplads, Ministeriet for Sandhed, sig stort og hvidt op over det beskidte landskab. Det her, tænkte han med et strejf af væmmelse, det her er London, hovedbyen i Airstrip 1, den 3. mest folkerige provins i Oceanien. Han prøvede at fremmane et eller andet barndomsminde, der kunne fortælle ham, om London altid havde været sådan her. Men havde udsigten altid været præget af rådnende huse fra det 19. århundrede, bygninger, hvis mure var afstivet med store bjælker, hvis vinduer var dækket med pap og tage med bølgeblik, hvis skøre havemure lænede sig i alle retninger, og udbumpede områder,
hvor gipsstøv virvlede rundt i luften, og dueurt bredte sig over murbrokkerne, og steder, hvor bomberne havde ryddet større arealer, og tarvelige kolonier af træskuer, der lignede hønsehuse, var skudt op. Men det nyttede ikke. Han kunne ikke huske det. Der var intet tilbage af hans barndom, bortset fra en række klart oplyste tabloer uden baggrund, og for det meste uforståelige. Ministeriet for Sandhed, Minisand på nysprog, var radikalt anderledes end alle andre synlige genstande. Det var en enorm pyramidal struktur af skinnende hvid beton, som ragede 300 meter op i luften, afsats efter afsats. Fra der, hvor Winston stod, var det lige akkurat muligt at læse partiets 3 slogans, skrevet med elegante bogstaver på den hvide facade. Krig er fred, frihed er slaveri, uvidenhed er styrke. Nysprog var det officielle sprog i Oceanien. Dets struktur og etymologi behandles i appendikset. Rygterne sagde, at Ministeriet for Sandhed indeholdt 3.000 rum over jordoverfladen og et tilsvarende antal under jorden. Rundt om i London var der kun 3 andre bygninger af lignende størrelse og fremtoning. De var så meget større end al anden arkitektur, at man fra taget af Victory Mansions kunne se dem alle 4 på én gang. De husede de 4 ministerier, som tilsammen udgjorde hele regeringsapparatet. Ministeriet for Sandhed, som beskæftigede sig med nyheder, underholdning, uddannelse og kunst. Ministeriet for Fred, som beskæftigede sig med krig. Ministeriet for Kærlighed, som beskæftigede sig med lov og orden. Og Ministeriet for Rigelighed, som beskæftigede sig med finans og økonomi. På nysprog kaldtes de Minisand, Minipax, Minikær og Minirig. Ministeriet for Kærlighed var det mest skræmmende. Det havde slet ingen vinduer. Winston havde aldrig sat sine ben i Ministeriet for Kærlighed, eller så meget som været inden for en halv kilometer fra det. Det var et sted, hvor man kun kom i officielt øje med. Og selv så måtte man gennem en labyrint af pigtråd, ståldøre og skjulte maskingeværreder. Selv gaderne, der førte hen til de ydre barrierer, blev patruljeret af gorillaagtige vagter i sorte uniformer, bevæbnet med stave. Winston vendte sig brat om. Han havde lagt ansigtet i stilfærdigt optimistiske folder, hvilket var det mest tilrådelige, når man stod over for teleskærmen. Han gik ud i det lille køkken. Fordi han havde forladt ministeriet, da han gjorde, var han gået glip af frokosten i kantinen, og han vidste, at der ikke var noget mad i køkkenet, ud over en humpel mørkt brød, som skulle gemmes til morgenmaden i morgen. Fra en hylde tog han en flaske med farveløs væske og en simpel hvid etiket med påskriften Victory Gin. Det lugtede kvalmende og fedtet, lidt som kinesisk risbrændevin. Winston hældte op i en tekop, til den var næsten fuld, og drak det hele i én slurk, som om det var medicin. Med det samme blev hans ansigt højrødt, og hans øjne løb i vand. Væsken føltes som salpetersyre, og desuden fik man en fornemmelse af at være blevet slået i hovedet med en gummikøle. Men øjeblikket efter forsvandt den brændende følelse i maven, og verden begyndte at se mere indbydende ud. Han tog en cigaret fra en krøllet pakke påstemplet Victory-cigaretter og holdt den uforsigtigt lodret, så al tobakken dryssede ud på gulvet. Han havde mere held med den næste. Han gik ind i stuen igen, satte sig ved et lille bord, der stod til venstre for teleskærmen. Fra en skuffe under bordpladen tog han en pen, en flaske blæk og en notesbog i kvartformat med rød ryg og marmoreret forside. Af en eller anden grund var teleskærmen i stuen anbragt et usædvanligt sted. I stedet for at sidde i den ene ende, hvorfra den kunne overvåge hele rummet, befandt den sig i den lange væg over for vinduet. Og på den ene side af skærmen var en lille niche eller alkove i væggen, hvor Winston nu sad, og som sikkert havde været tænkt til boghylder, dengang lejligheden blev bygget. Ved at sætte sig i alkoven og rykke sig så langt ind som muligt, var Winston i stand til at holde sig uden for teleskærmens rækkevidde. I hvert fald når det galt den visuelle rækkevidde. Han kunne selvfølgelig stadig blive hørt. Men så længe han blev siddende i sin nuværende position, var han usynlig. Det var til dels stuens usædvanlige indretning, der havde givet ham ideen til det, han nu skulle til at gøre. Men ideen kom også til dels fra den bog, han netop havde taget op af skuffen. Det var en meget smuk bog. Dens glatte, tonede papir, en anelse gulnet af elle, var af en type, som ikke var blevet lavet i mindst 40 år. Han gættede dog på, at bogen var langt ældre end det. Han havde set den ligge i vinduet i en snusket lille genbrugsbutik i et tvivlsomt kvarter, præcis hvilket kvarter huskede han ikke længere, og var med det samme blevet ramt af en uimodståelig trang til at eje den. Det var ikke meningen, at partimedlemmer skulle gå i almindelige butikker, handle på det frie marked, blev det kaldt,
Men reglen blev ikke håndhævet synderligt strengt, da der var visse ting, for eksempel snørebånd og barberblade, som var umulige at få fat i på anden vis. Han havde kastet et hurtigt blik op og ned ad gaden, og var så smuttet ind og havde købt bogen for $2,50. Det var ikke, fordi han skulle bruge den til noget bestemt. Han var gået hjem med bogen i mappen, plaget af dårlig samvittighed. Selv inden der var skrevet noget i den, var den kompromitterende at have i sin besiddelse. Det han skulle til at gøre, var at påbegynde en dagbog. Det var ikke ulovligt. Der var ikke noget, der var ulovligt, da der ikke længere var nogen love. Men hvis det blev opdaget, var det rimelig sikkert, at det ville medføre dødsstraf. Eller i hvert fald 25 år i arbejdslejr. Winston satte en spids på pennen og suttede på den for at få fedtet af. Pennen var et gammeldags redskab, kun sjældent brugt, selv til at skrive under med. Men han havde anskaffet sig en, i hemmelighed og med et vist besvær, simpelthen fordi han mente, at det smukke tonede papir fortjente at blive skrevet på med en ægte pen, og ikke bare en kuglepen. Faktisk var han slet ikke vant til at skrive i hånden. Bortset fra helt korte notater, var det mest almindeligt at diktere alt på en taleskriver, hvilket selvsagt ikke var en mulighed i denne sammenhæng. Han dyppede pennen i blækket og tøvede et øjeblik. Han mærkede en skælven i maveregionen. At sætte pennen til papiret var et afgørende skridt. Med små usikre bogstaver skrev han 4. april 1984. Han lænede sig tilbage. En følelse af total hjælpeløshed havde grebet ham. For det første vidste han ikke med nogen form for sikkerhed, at det virkelig var 1984. Det måtte være deromkring, da han var nogenlunde overbevist om, at han var 39, og han mente bestemt, at han var født i 1944 eller 45. Men nu til dags var det umuligt at fastsætte datoer med en større nøjagtighed end et par år. Til hvem, tænkte han pludselig, skrev han egentlig denne dagbog? Til fremtiden? Til de ufødte? Hans tanker kredsede et øjeblik om den tvivlsomme dato øverst på siden, og stødte så med et bump på nysprogeordet dobbelttænk. For første gang ramtes han af fornemmelsen af, hvor stort det her var. Hvordan kunne man kommunikere med fremtiden? Det var i sagens natur umuligt. Enten ville fremtiden minde om nutiden, og i så fald ville den ikke høre på ham. Eller også ville den være anderledes, og i så fald ville hans pinefulde situation være meningsløs. Et stykke tid sad han bare og glodede dumt på papiret. Teleskærmen var begyndt at udsende skingerne militærmusik. Det var underligt, at han ikke bare havde mistet evnen til at udtrykke sig, men oven i købet havde glemt, hvad det egentlig var, han i det hele taget havde ville sige. I flere uger havde han forberedt sig på dette øjeblik, og det havde aldrig strejfet ham, at han ville få brug for andet end mod. Selve det at skrive ville være let nok. Det eneste, han skulle gøre, var at nedfælde på papir den endeløse, restløse monolog, han havde haft kørende i hovedet, bogstaveligt talt, i årevis. Men lige nu var selv monologen tørret ud. Desuden var hans bensår begyndt at klø ubærligt, og han tog ikke klø igen, for så gik der altid betændelse i. Sekunderne gik. Han var ikke bevidst om andet end den blanke side foran sig, det kløende sår, den støjende musik og en let svimmelhed forårsaget af gin. Pludselig begyndte han at skrive. I ren og skær panik. Kun i ringe grad klar over, hvad han skrev. Hans forkrampede, barnlige håndskrift krabbede sig op og ned af siden og skilte sig først af med store begyndelsesbogstaver og siden punktummer. 4. april 1984. I biffen i går. Kun krigsfilm. En rigtig god en. Om et skib fuldt af flygtninge, som bliver bumpet et sted i Middelhavet. Publikum morede sig meget over en scene med en meget fed mand, der prøvede at svømme væk med en helikopter efter sig. Først så man manden vælte sig gennem vandet som en marsvin. Så man ham i helikopterens sigtekorn. Så var han fuld af huller, og havet rundt om ham blev lyserødt, og han sank, som om hullerne havde lavet vand strømme ind. Publikum skreg af grin, da han sank. Så var der en redningsbåd fuld af børn med en helikopter svævende ovenover. Der var en midaldrende kvinde, som måske var jøde, som sad oppe foran med en dreng på måske 3 år i armene. Lille dreng skriger af rædsel og gemmer hovedet mellem hendes bryster, som om han prøver at bore sig ind i hende, og kvinden lægger armene om ham og trøster ham, selvom hun var dødbaren selv. Hele tiden dækkede hun ham så meget som muligt, som om hun troede, at hendes arme kunne holde kuglerne fra ham. Så smed helikopteren en 20-kilos bombe og et kæmpe lysglimt, og båden var forvandlet til pindebrænde. Så var der et vidunderligt skud af en barnearm, der fløj op, lige op i luften,
En helikopter med et kamera i næsen må have fulgt den derop, og der var et stort bifald fra partipladserne. Men en dame nede i prollernes afdeling begyndte pludselig at lave ballade og råbe op om, at det skulle de ikke have gjort, og vise sådan noget, når der var børn til stede. Det er ikke i orden, ikke i orden, indtil politiet fik hende ud. Men jeg tror ikke, der skete noget med hende. Alle er ligeglade med, hvad prollerne siger. Typisk prollereaktion, de kan aldrig... Winston holdt op med at skrive, til dels fordi han fik krampe. Han vidste ikke, hvad der havde fået ham til at ævle løs på den måde, men det mærkelige var, at et helt andet minde var trådt tydeligt frem i hovedet på ham, mens han gjorde det. Så tydeligt, at han næsten følte sig rustet til at skrive det ned. Det var, indså han nu, på grund af denne anden episode, at han pludselig havde besluttet sig for at tage hjem og begynde på dagbogen i dag. Det var sket samme morgen i ministeriet, hvis altså noget så vagt og uklart overhovedet kunne siges at være sket. Klokken nærmede sig 11, og i arkivafdelingen, hvor Winston arbejdede, var de ved at trække stolene ud fra de små aflukker og stille dem midt i lokalet over for den store teleskærm, for at gøre klar til de 2 minutters had. Winston var ved at sætte sig på en af de midterste rækker, da 2 mennesker, som han kendte af udseende, men aldrig havde snakket med, uventet kom ind i lokalet. Den ene var en pige, som han tit så på gangene. Han vidste ikke, hvad hun hed, men vidste, at hun arbejdede i fiktionsafdelingen. Hun havde formodentlig, han havde samtidig set hende med olie på hænderne og en svensk nøgle, et teknisk job på en af romanskrivningsmaskinerne. Hun var en frisk ung kvinde at se på, omkring 27, med kraftigt hår, fregner og hurtige atletiske bevægelser. Hun havde et smalt rødt skærf, emblemet for de unges antisexliga, viklet flere gange om livet uden på sin kædeldragt, lige stramt nok til at fremhæve hendes velformede hofter. Winston havde haft noget imod hende fra første gang han så hende, og han vidste godt hvorfor. Det var på grund af den aura af hockeybane og kolde bade og fælles vandreture og overordnet kyskhed, som hun slæbte rundt på. Han havde noget imod de fleste kvinder, og især de unge og kønne. Det var altid kvinder, først og fremmest de unge, der var de mest fanatiske tilhængere af partiet. De mest villige til at sluge slogans, de ivrigste amatørspioner og opstøvere af uortodoksi. Men netop hende her forekom ham farligere end de fleste. En gang, da de passerede hinanden på gangen, sendte hun ham et hurtigt blik, som syntes at trænge dybt ind i ham, og kortvarigt fyldte ham med den sorteste angst. Tanken havde endda strejfet ham, at hun muligvis var tankepolitiagent. At det var godt nok højst usandsynligt, men han følte stadig en sær uro, iblandet frygt såvel som fjendtlighed, hver gang hun var i nærheden. Den anden nyankomne var en mand ved navn O'Brien, et medlem af inderkredsen i partiet, og indehaver en position så vigtig og tilbagetrukken, at Winston kun havde en vag anelse om, hvad det var. En kortvarig tavshed sænkede sig over gruppen af mennesker på stolene, da de så inderkredsens sorte kedeldragter nærme sig. O'Brien var en stor, kraftig mand med tyrenakke og et groft skåret, humoristisk, brutalt ansigt. På trods af hans frygtindgydende fremtoning, havde han et ret charmerende væsen. Han havde et trick med at skubbe brillerne op på næsen, som var sært afvæbnende. På en eller anden udefinerbar måde sært civiliseret. Det var en gestus, der kunne minde om en adelsmand fra det 18. århundrede, der tilbød sin snusæske, hvis altså der stadig var nogen, der tænkte i de baner. Winston havde måske set O'Brien 10-12 gange på lige så mange år. Han følte sig uimodståeligt tiltrukket af ham, og ikke kun fordi han var fascineret af kontrasten mellem hans belevende væremåde og hans sværvægtsbokserfysik. Ja, det skyldtes i langt højere grad en hemmelig overbevisning, eller måske snarere et håb, om at O'Briens politiske ortodoksi var mindre end perfekt. Ja, der var noget i hans ansigt, som antydede det. Men igen, måske var det ikke uortodoksi, der stod malet i ansigtet på ham, men simpelthen intelligens. Under alle omstændigheder fremstod han som en, man kunne tale med, hvis man kunne snyde teleskærmene og få ham på tomandshånd. Winston havde aldrig gjort det ringeste forsøg på at verificere sit gæt. Der fandtes ingen måde at gøre det på. Netop nu kiggede O'Brien på sit armbåndsur, så at klokken var næsten 1100, og besluttede sig øjensynligt for at blive i arkivafdelingen, indtil de 2 minutters had var overstået. Han tog plads på en stol på samme række som Winston, et par pladser væk. En lille kvinde med lysebrunt hår, som arbejdede i aflukket ved siden af Winstons, sad mellem dem, og pigen med det mørke hår sad lige bag dem.
I næste øjeblik tordnede en kværnende, skurrende stemme, der lød som en uhyrlig maskine, der kørte uden olie, ud af teleskærmen for enden af lokalet. Det var en støj, der fik tænderne til at rasle og nakkehårene til at rejse sig. Hadet var begyndt. Som sædvanligt dukkede Emanuel Goldstein, folkets fjende, frem på skærmen. Misbilligende væsen hørtes blandt publikum. Den lille brunhårede dame udstødte et vin, der var en blanding af frygt og væmmelse. Goldstein var en renegat og frafalden, som engang for længe siden, ingen vidste helt hvor længe, havde været en af partiets ledende skikkelser, næsten på niveau med Big Brother selv, men var begyndt på kontrarevolutionære aktiviteter og var blevet dømt til døden, hvorefter han på mystisk vis var undsluppet og forsvundet. Programmet i de 2 minutters had vekslede fra dag til dag, men Goldstein havde altid hovedrollen. Han var overforræderen, den første besudler af partiets renhed. Alle følgende forbrydelser mod partiet, alle forræderier, sabotager, fejltolkninger, afvigelser kom direkte fra hans lære. Han var stadig i live et eller andet sted, hvorfra han udtænkte sine intriger, måske et sted på den anden side af havet, under beskyttelse af fremmede velgørere. Måske endda, sagde rygterne fra tid til anden, skjult i selve Oceanien. Winstons mave snørrede sig sammen. Han kunne ikke se på Goldsteins ansigt uden smertefuldt blandede følelser. Det var et smalt jødisk ansigt med en glorie af vildt hvidt hår og et lille hageskæg. Et intelligent ansigt, men samtidig inderligt afskyvækkende. Med en slags senil tåbelighed i den lange, tynde næse, for enden af hvilken et par briller var anbragt. Det mindede om et fåreansigt, og også stemmen havde noget fåreagtigt over sig. Goldstein var i gang med et af sine sædvanlige ondskabsfulde angreb på partiets doktriner. Et angreb så overdrevent og perverst, at selv et barn burde kunne gennemskue det, men alligevel akkurat troværdigt nok til at give en skræmmende fornemmelse af, at andre, som var mindre klarhårede end en selv, kunne falde for det. Han skældte ud på Big Brother, fordømte partiets diktatur, forlangte øjeblikkelig fred med Eurasien, talte for ytringsfrihed, pressefrihed, forsamlingsfrihed, tankefrihed, skreg hysterisk op om, at revolutionens idealer var blevet svigtet, og alt sammen i en hurtig talestrøm med ord med mange stavelser, en slags parodi på den stil, som partiets talere normalt brugte, og som ovenikøbet indeholdt ord på nysprog, flere nysprogord faktisk, end et almindeligt partimedlem ville bruge. Og hele tiden, for at ingen skulle kunne være i tvivl om den virkelighed, Goldsteins besnærende sludder dækkede over, marcherede den eurasiske hærs endeløse kolonner bag hans hoved på teleskærmen. Række efter række af solidt byggede mænd med udtryksløse asiatiske ansigter, som svømmede op til skærmens overflade og forsvandt igen, kun for at blive erstattet af andre, der var helt magen til. Støvlernes rytmiske trampen dannede baggrund for Goldsteins brægende stemme. Før hadet havde været i gang i mere end et halvt minut, lød ukontrollerede vredesudbrud fra halvdelen af de tilstedeværende. Det selvtilfredse forrøde ansigt på skærmen og den frygtindgydende kraft i den eurasiske hær bagved var for meget, og desuden forårsagede synet, eller bare tanken om Goldstein, automatisk frygt og vrede. Han var et mere vedvarende hadeobjekt end både Eurasien og Østasien, i det Oceanien som regel holdt fred med den ene, når man var i krig med den anden. Men det underlige var, at selvom alle hadede og foragtede Goldstein, selvom hans teorier blev gendrevet, latterliggjort, pillet fra hinanden og udstillet som det yngværdige ævl, de var, tusindvis af gange hver dag på teleskærme, i aviser og bøger, var det som om hans indflydelse ikke blev mindre. Der var hele tiden nye naive fjolser, der var klar til at lade sig forføre. Der gik aldrig en dag, uden at spioner og sabotører, som handlede på hans ordre, blev afsløret af tankepolitiet. Han var leder af en kæmpestor skyggehær, et undergrundsnetværk af konspiratorer, hvis eneste mål var at omstyrte staten. Netværkets navn var angiveligt Broderskabet. Folk viskede også om en forfærdelig bog, et kompendium af falsk lære, forfattet af Goldstein, som skjult cirkulerede rundt i undergrunden. Folk omtalte den ganske simpelthen som bogen. Men det var kun løse rygter alt sammen. Hverken bogen eller Broderskabet var emner, som noget almindeligt medlem af partiet nævnte, hvis det på nogen måde kunne undgås. I løbet af det andet minut steg hadet til afsindigt raseri. Folk hoppede op og ned på deres pladser og råbte af deres lungers fulde kraft for at overdøve den forrygte brægen, der lød fra skærmen. Den lille kvinde med det lysebrune hår var blevet lyserød i hele hovedet, og hendes mund åbnede og lukkede sig som en strandet fisk.
Selv O'Briens kødfulde ansigt var rødmet. Han sad ret op og ned på sin stol, mens hans muskuløse bryst dirrende hævede og sænkede sig, som om han kæmpede mod en kraftig brænding. Den mørkhårede pige bag Winston var begyndt at skrige, svin, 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 og pludselig tog hun en nysprogordbog og kølede den mod skærmen. Den ramte Goldsteins næse og faldt på gulvet. Stemmen fortsatte ubønhørligt. I et klart øjeblik indså Winston, at han råbte i kor med de andre, og hamrede den ene hæl ind i stolbenet. Det frygtelige ved 2 minutters had var ikke, at man skulle spille en rolle, men derimod, at det var umuligt ikke at deltage. Inden for et halvt minut var det ikke længere nødvendigt at lade som om. En hæslig ekstase af frygt og hævngærighed, et brændende ønske om at dræbe, at torturere, at smadre ansigter med lægterhammer, syntes at strømme gennem hele gruppen som elektricitet, og forvandle folk til skrigende, grimaserende galninge mod deres vilje. Men raseriet var en abstrakt, ufokuseret følelse, som kunne flyttes fra et objekt til et andet, som flammen fra en blæselampe. På den måde var der et øjeblik, hvor Winstons had ikke var rettet mod Goldstein, men derimod Big Brother, partiet og tankepolitiet. Og netop da havde han den dybeste medfølelse med den ensomme, forhånede kætter på skærmen. Sandhedens og fornuftens eneste vogter i en verden af løgn. Men i næste øjeblik var han et med folk omkring sig, og alt hvad der blev sagt om Goldstein virkede helt og aldeles sandt. I de øjeblikke forvandledes hans hemmelige lede ved Big Brother til tilbedelse, og Big Brother syntes at stå som en uovervindelig frygtløs beskytter, et bolværk mod Asiens horder, mens Goldstein, trods sin isolation og hjælpeløshed og den tvivl, der omgærede selve hans eksistens, virkede som en uhyggelig troldmand, der alene med sin stemme kunne ødelægge selve civilisationens struktur. En gang imellem var det endda muligt at omdirigere hadet helt bevidst. Ganske pludseligt, med samme anstrengelse som man vrider hovedet væk fra puden under et mareridt, lykkedes det Winston at overføre sit had fra ansigtet på skærmen til den mørkhårede pige bag sig. Livagtige, vidunderlige hallucinationer glimtede i hans hoved. Han ville tæske hende ihjel med en gummiknibbel. Han ville binde hende nøgen til en pæl og gennembore hende med pile, ligesom Sankt Sebastian. Han ville voldtage hende og skære halsen over på hende i det øjeblik, han kom. Og det bedste af det hele var, at han nu bedre forstod, hvorfor han hadede hende. Han hadede hende, fordi hun var ung og køn og kønsløs, fordi han ville i seng med hende, men aldrig ville komme det, fordi der rundt om hendes søde, spændstige liv, som syntes at bede en om omfavnelse, kun var det frastødende røde skaf, kyskhedens aggressive symbol. Hadet nåede sit klimaks, Goldsteins stemme var blevet til en egentlig bræen, og et øjeblik blev hans ansigt til et ægte forhoved. Så smeltedes foråret om til en eurasisk soldat, som syntes at bevæge sig fremad, stor og rædselsvækkende med bjæffende maskinpistol, indtil han nærmest sprang ud af skærmen, så enkelte på forreste række masede sig bagud på stolene. Men netop da forvandlede ansigtet sig til Big Brother. Sorthåret, sort overskæg, fuld af styrke og mystisk ro. Så stort, at det næsten udfyldte skærmen helt, og alle udstødte et dybt suk af lettelse. Ingen hørte, hvad Big Brother sagde. Det var bare nogle opmuntrende ord. Den slags ord, som blev ytret midt i krigens larm. Ikke individuelt hørlige, men beregnet på at genoprette tillid, alene ved at blive udtalt. Så fadede Big Brothers ansigt væk igen, og partiets 3 slogans trådte frem på skærmen. Krig er fred. Frihed er slaveri. Uvidenhed er styrke. Det var som om Big Brothers ansigt blev hængende på skærmen i nogle sekunder. Som om den virkning, det havde haft på de forsamlede, var for stærkt til bare at fortage sig uden videre. Den lille kvinde med det lysebrune hår havde kastet sig frem efter, hen over ryggen på stolen foran sig. Med en dirrende mumlen, der lød som min frelser, strakte hun armene frem mod skærmen. Så gemte hun ansigtet i hænderne. Det var indlysende, at hun bad en bøn. I dette øjeblik brød hele forsamlingen ud i dyb, langsom, rytmisk messen. B, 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 igen og igen. Meget langsomt, med lang pause mellem det første og andet B. En tung, mumlende lyd, underlig primitiv, i hvis baggrund man anede trampende bare fødder og dunkende trommer. De blev ved igen ved et halvt minut. Det var et refræn, som tit blev hørt i overvældende følelsesladede situationer. Det var til dels en hymne til Big Brothers visdom og storartighed, men i endnu højere grad var det en form for selvhypnose. En bevidst kvælning af bevidstheden gennem rytmisk støj.
Winston mærkede sine indvolde blive kolde. Så længe de 2 minutters had stod på, kunne han ikke lade være med at være en del af den fælles vildskab. Men den knap nok menneskelige messen, B, fyldte ham altid med rædsel. Selvfølgelig havde han messet sammen med de andre. Det var umuligt at gøre andet. At skjule sine følelser, kontrollere sit ansigtsudtryk, gøre som alle andre, var en instinktiv reaktion. Men der var et par sekunder, hvor udtrykket i hans øjne muligvis kunne have afsløret ham. Og det var i netop det øjeblik, at det betydningsfulde var sket. Hvis altså det var sket. Et kort øjeblik fangede han O'Briens blik. O'Brien havde rejst sig op, han havde taget sine briller af og var ved at sætte dem tilbage på næsen med sin karakteristiske bevægelse, men deres øjne mødtes i et splitsekund, og i lige præcis det splitsekund vidste Winston, ja, han vidste det, at O'Brien tænkte det samme som han. Et umisforståeligt budskab var blevet overleveret. Det var som om, at deres respektive hjerner havde åbnet sig, så tankerne kunne flyde frit fra den ene til den anden gennem øjnene. Jeg er med dig, var det som om O'Brien sagde. Jeg ved præcis, hvordan du har det. Jeg kender din foragt, dit had, din væmmelse, men bare rolig, jeg er på din side. Og så var det overstået, og O'Briens ansigt blev igen lige så uudgrundeligt som alle andres. Det var det hele. Og han var allerede usikker på, om det i det hele taget var sket. Den slags episoder blev aldrig fulgt op. Det eneste, de gjorde, var at holde liv i hans tro på, eller håb om, at andre ud over ham selv var modstandere af partiet. Måske var rygterne om den store undergrundssammensværgelse sande. Måske fandtes broderskabet virkelig. Det var umuligt at være sikker på, trods de endeløse anholdelser og tilståelser og henrettelser, at broderskabet ikke bare var en myte. Nogle gange troede han på det, andre gange ikke. Men der var ingen beviser, kun flygtige glimt, som måske ikke betød noget. Stumper af samtaler, utydelige skriblerier på offentlige toiletvægge, engang endda en håndbevægelse i et møde mellem 2 fremmede, som måske kunne have været et hemmeligt signal om genkendelse. Men det hele var kun gætværk. Sandsynligvis var det bare noget, han havde bildt sig ind. Han var gået tilbage til sit aflukke, uden at se på O'Brien igen. Tanken om at følge op på deres kortvarige kontakt strejfede ham dårligt nok. Det ville have været ubegribeligt farligt, selv hvis han havde vidst, hvordan han skulle bære sig ad med det. I et sekund, måske 2 sekunder, havde de udvekslet et tvetydigt blik, og det var det. Men selv det var en mindeværdig begivenhed i det ensomme, aflåste, indelukkede liv, man førte. Winston ruskede op i sig selv og rettede sig på stolen. Han bøvsede, ginen var på vej op fra mavesækken. Han fokuserede igen på siden, og han opdagede, at han havde skrevet, mens han sad hjælpeløst hensunket i tanker, som om det var sket helt automatisk. Og det var ikke længere den samme forkrampede, kejtede håndskrift som før. Nej, pennen var glædet elegant hen over papiret, og havde med store, nydelige bogstaver skrevet, ned med Big Brother, ned med Big Brother, ned med Big Brother, ned med Big Brother. Igen og igen, til det fyldte en halv side. Han følte et uvilkårligt jag af panik. Det var absurd, for det var ikke farligt at skrive lige de ord, end det var i det hele taget at påbegynde dagbogen. Men et øjeblik var han fristet af at rive de spolerede sider ud og helt opgive sit forhavne. Men det gjorde han ikke, for han vidste, at det var nytteløst. Om han skrev ned med Big Brother eller ej, gjorde ingen forskel. Om han fortsatte med dagbogen eller ej, gjorde ingen forskel. Tankepolitiet ville få ham under alle omstændigheder. Han havde begået, og ville have begået, selvom han aldrig havde sat pennen til papiret, den grundlæggende forbrydelse, som omfattede og indeholdt alle andre forbrydelser. Tankeforbrydelser blev de kaldt. Tankeforbrydelser var ikke noget, der kunne skjules for altid. Ja, man kunne måske undslippe et stykke tid, endda i årevis, men før eller siden fik de en. Det skete altid om natten. Anholdelser foregik uværligt om natten. De voldsomme hænder, der ruskede en vågen, det skarpe lys i øjnene, kredsen af hårde ansigter rundt om sengen. I langt de fleste tilfælde var der ingen rettergang, ingen dokumentation om anholdelsen. Folk forsvandt bare. Altid om natten. Ens navn blev slettet fra registrene. Enhver optegnelse over alt, hvad man nogensinde havde foretaget sig, blev fjernet. Ens forhenværende eksistens blev dementeret og glemt. Man blev afskaffet, udslettet, fordampet, sagde man normalt. Et øjeblik blev han grebet af en art hysteri.
og han begyndte at skrive med forhastede, sjuskede bogstaver. De skyder mig, jeg er ligeglad. De skyder mig i nakken, jeg er ligeglad. Ned med Big Brother, de skyder altid folk i nakken, og jeg er ligeglad. Ned med Big Brother. Han lænede sig tilbage i stolen, en anelse skamfuld, og lagde pinden fra sig. Så gav det et voldsomt sæt i ham. Det bankede på døren. Allerede? Han sad musestille i det forfængelige håb, at hvem det end var, ville de gå deres vej. Men nej, det bankede igen. Det værste ville være at forhale. Hans hjerte hamrede vildt, men af gammel vane var hans ansigt sandsynligvis udtryksløst. Han kom på benene og gik den tunge gang hen mod døren. Første del, kapitel 2. Da Winston lagde hånden på dørhåndtaget, så han, at han havde ladet dagbogen ligge åben på bordet. Ned med Big Brother, stod der ud over hele siden, med bogstaver, der næsten var store nok til at være læselige hen fra døren. Det var helt ubegribeligt dumt. Men det gik op for ham, at han selv midt i al panikken ikke havde villet plette det cremede papir ved at lukke bogen, mens blækket stadig var vådt. Han tog en dyb indånding og åbnede døren. Og med det samme mærkede han en varm bølge af lettelse i hele kroppen. Udenfor stod en farveløs, nedslidt kvinde med tyndt, glansløst hår og furet ansigt. Kammerat, begyndte hun i et fladt, klynkende tonefald. Jeg syntes nok, jeg hørte dig komme hjem. Har du mulighed for at komme over og kigge på min køkkenvask? Den er stoppet, og... Det var Mrs. Parsons, en nabo. Partiet misbilligede brugen af betegnelser som Mrs. Man skulle kalde alle for kammerat, men over for visse kvinder brugte man det instinktivt. Hun var omkring 30 år gammel, men så langt ældre ud. Man fik det indtryk, at der lå støv i rynkerne i hendes ansigt. Winston fulgte efter en hen ad gangen. Den slags amatørreparationer var næsten dagligt irritationsmoment. Victory Mansions var en gammel boligblok, bygget omkring 1930, og var ved at falde fra hinanden. Pudset skallede konstant af vægge og lofter, vandrørene sprang hver gang det blev frostvejr, det dryppede ind gennem taget, når det sneede, varmeanlægget kørte som regel kun på halv kraft, når det altså ikke var lukket helt ned af økonomiske hensyn. Reparationer, som man ikke selv kunne udføre, skulle godkendes af centrale komitéer, som sagtens kunne forhale selv en banalitet som udskiftning af ruder i 2 år. Det er jo bare fordi Tom ikke er hjemme, sagde Mrs. Parsons vagt. Parsons lejlighed var større end Winstons, og tarvelig på en anden måde. Alting så hærget og smadret ud, som om stedet lige havde haft besøg af et større vilddyr. Sportsudstyr, hockeystave, boksehandsker, en punkteret fodbold, et par svedige shorts med vrangen ud, lå ud over hele gulvet, og bordet var overstrøget med brugte tallerkener og en slidt skolebog. På væggene hang ungdomsligaens og spionernes højrøde bannere og en stor Big Brother-plakat. Der var den sædvanlige lugt af kogt kål, der dominerede hele bygningen, men her var den blandet med en skarpere stank af sved, som kom fra en, det vidste man fra første indånding, selvom det var svært at sige hvordan, der ikke var hjemme i øjeblikket. I et andet rum var der en, som med en kam og et stykke madpapir prøvede at akkompagnere den militærmarch, der stadig drønede ud fra teleskærmen. Det er børnene, sagde Mrs. Parsons og kastede et nervøst blik i retning af døren. De har ikke været ude i dag. Og selvfølgelig... Hun havde en vane med at afbryde sig selv midt i sætningerne. Køkkenvasken var næsten helt fuld af grumset grønligt vand, der lugtede værre af kål end nogensinde før. Winston lagde sig på knæ og tjekkede vandlåsen. Han hadede at bruge sine hænder. Hadede at bukke sig ned, det fik ham altid til at hoste. Mrs. Parsons så hjælpeløst på ham. Hvis Tom var hjemme, ville han selvfølgelig fikse det lige på stedet, sagde hun. Han elsker den slags. Han er så god med hænderne, er Tom. Tom Parsons var Winstons kollega i Ministeriet for Sandhed. Han var en fedladen, men aktiv mand, exceptionelt dum. En tæt masse af imbecil entusiasme. En af den slags urokkeligt ukritiske hengivne partisoldater, som partiets stabilitet afhang af i endnu højere grad end tankepolitiet. I en alder af 35 var han blevet ekskluderet fra ungdomsligaen, og før han var kommet med der, var det lykkedes ham at blive hos spionerne 1 år længere end den lovmæssige alder. I ministeriet var han ansat i en underordnet stilling, hvor intelligens ikke var et krav. Men på den anden side var han en af de førende skikkelser i sportskomiteen og alle andre komitéer, som beskæftigede sig med fælles vandreture, spontane demonstrationer, sparekampagner og frivillige aktiviteter generelt.
Mens han bakkede på sin pibe, kunne han med stilfærdig stolthed finde på at sige, at han havde været i medborgerhuset hver aften de seneste 4 år. En overvældende lugt af sved, en slags ubevidst vidnesbyrd om hans anstrengende liv, fulgte ham, hvor end han gik, og blev endda hængende i luften, når han ikke var der længere. Har du en skruenøgle? Sagde Winston, mens han rodede med møtrikken på vandlåsen. En skruenøgle? Sagde Mrs. Parsons og faldt gobleragtigt sammen. Det ved jeg ikke. Måske børnene? Der lød støvletramp og endnu et væs fra kammen, da børnene kom brasende ind i stuen. Mrs. Parsons kom med en skruenøgle. Winston tømte vasken for vand, fjernede med væmmelse klumpen af hår, som havde stoppet afløbet. Han vaskede hænder så godt han kunne i det kolde vand fra hanen og gik tilbage til stuen. Hænderne op! Råbte en barsk stemme. En køn dreng på cirka 9 med et vildt ansigtsudtryk stak hovedet op bag bordet og pegede på ham med en legetøjspistol. Hans lillesøster, måske 2 år yngre, gjorde det samme med en stump træ. De var begge to klædt i blå shorts, grå skjorter og røde tørklæder, spionernes uniform. Winston rakte hænderne op over hovedet, men med en vis uro, fordi drengens fremfærd var så hissig. Forræder! Råbte drengen. Du er tankeforbryder! Du er eurazisk spion! Jeg skyder dig! Jeg sprænger dig i småstykker! Du bliver sendt til saltminerne! Pludselig sprang begge børn rundt om ham, mens de skreg forræder og tankeforbryder. Den lille pige efterabede alle sine brors bevægelser. Det var på en måde en anelse uhyggeligt, ligesom legende tigerunger, der på et tidspunkt bliver til farlige menneskeædere. Der var en slags beregnende vildskab i drengens blik. Et ret åbenlyst ønske om at slå eller sparke Winston, og en bevidsthed om næsten at være stor nok til at gøre det. Et held, at det ikke var en ægte pistol, han havde, tænkte Winston. Mrs. Parsons øjne flakkede nervøst mellem Winston og børnene. I stuens lidt bedre lys kunne han se, at der faktisk var støv i hendes rynker. De bliver lidt larmende nogle gange, sagde hun. De er skuffede over, at de ikke kunne komme med til hængningen. Det er bare det. Jeg har ikke tid, og Tom kommer ikke tidligt nok hjem fra arbejde. Hvorfor kan vi ikke se hængningen? Brølede drengen med sin kraftige stemme. Vi vil se hængningen, vi vil se hængningen, sang den lille pige, som stadig hoppede omkring. Nogle eurasiske fanger, kendt skyldige i krigsforbrydelser, skulle hænges i parken den eftermiddag, huskede Winston. Det skete cirka en gang om måneden og var altid en populær begivenhed. Børn plagede altid om at komme med hen og se på. Han sagde farvel til Mrs. Parsons og gik hen mod døren, men han havde kun taget 6 skridt hen ad gangen udenfor, da noget ramte ham i nakken hårdt og meget smertefuldt. Det føltes, som om nogen havde stukket ham med et rødglødende søm. Han snurrede rundt lige tids nok til at se Mrs. Parsons hive sin søn ind ad døren, mens drengen stak en slangebøsse i lommen. Goldstein! Råbte drengen, da døren blev smækket i. Men det, der påvirkede Winston mest, var udtrykket af magtesløs angst i kvindens grålige ansigt. Da han var kommet ind til sig selv igen, gik han hurtigt forbi teleskærmen og satte sig ved bordet. Musikken fra teleskærmen var stoppet. I stedet læste en afmålt militær stemme op og beskrev med en form for brutalt velbehag bevæbningen på det nye flydende fort, som lå for anker mellem Island og Færøerne. Med de børn måtte den stakkels kvinde leve i konstant rædsel, tænkte han. Om et år eller 2, så ville de overvåge hende nat og dag og lede efter de mindste symptomer på vaklende ortodoksi. Næsten alle børn var frygtelige nu til dags. Og det værste af det hele var, at de ved hjælp af organisationer som spionerne systematisk blev gjort til ustyrlige små bæster. Og alligevel genererede denne vildskab ikke den mindste tendens til oprør mod partidisciplinen. Tværtimod tilbad de partiet og alt, hvad der havde med det at gøre. Sangene og marcherne, bannerne, vandreturene, øvelserne med attrapriflerne, de taktfast råbte slogans, forgudelsen af Big Brother. Det hele var en slags leg for dem. Al deres voldsomhed blev rettet udad, mod statens fjender, mod fremmede, forrædere, sabotører, tankeforbrydere. Det var ret normalt, at folk over 30 var bange for deres egne børn. Og med god grund. For der gik næppe en uge, uden at The Times havde en notits om, at en eller anden lurende lille lort, barnehelt, var det ord, der som regel blev brugt, havde hørt en kompromitterende ordveksling og stukket sine forældre til tankepolitiet. Den svigende smerte efter slangebøsseprojektilet havde fortaget sig. Han tog halvhjertet fat om pennen og spekulerede på, om han kunne finde på mere at skrive i dagbogen.
og pludselig begyndte han at tænke på O'Brien igen. For nogle år siden, hvor mange, mindst 7 år måtte det være, havde han drømt, at han gik rundt i et bælmørkt rum, og en eller anden, der havde siddet til den ene side, havde sagt til ham, da han kom forbi, vi mødes der, hvor der ikke er mørke. Det blev sagt ganske lavmælt, nærmest henkastet. En erklæring, ikke en ordre. Han var gået videre uden at standse op, og det mærkelige var, at ordene på det tidspunkt i drømmen ikke havde gjort det store indtryk på ham. Det var først senere og temmelig gradvist, at de var blevet betydningsfulde. Han kunne ikke huske nu, om det var før eller efter drømmen, at han havde set O'Brien for første gang. Og han kunne heller ikke huske, hvornår han havde identificeret stemmen som O'Briens. Men i hvert fald var den identificeret. Det var O'Brien, der havde talt til ham i mørket. Winston havde aldrig været i stand til at afgøre, og selv efter formiddagens udveksling af blikke var det umuligt at føle sig sikker på noget, om O'Brien var ven eller fjende. Ikke at det var særlig vigtigt. Der var en forbindelse, en forståelse mellem dem, som var vigtigere end venskab og partitilhørsforhold. Vi mødes der, hvor der ikke er mørke, havde han sagt. Winston vidste ikke, hvad det betød, kun at det på den ene eller den anden måde ville gå i opfyldelse. Stemmen fra teleskærmen holdt en pause. En trompetfanfare, klar og smuk, strømmede ud i den stillestående luft. Så fortsatte stemmen hæst. Må jeg bede om jeres opmærksomhed? Vi har netop modtaget sidste nyt fra Malabar-fronten. Vores tropper i Sydindien har vundet en glorværdig sejr. Jeg er autoriseret til at sige, at de kamphandlinger, vi nu melder om, meget vel kan bringe krigen tæt på en afslutning. Her kommer bulletinen. Dårlige nyheder, tænkte Winston, og ganske rigtigt. Efter en bloddrøbende beskrivelse af udslettelsen af en eurasisk hærenhed med ufatteligt antal dræbte og tilfangetagende, kom meddelelsen om, at den ugenlige chokoladeration ville blive reduceret fra 30 til 20 gram fra og med ugen efter. Winston bøvsede igen. Ginens virkning var ved at fortage sig, og i stedet følte han sig træt og flad. Måske for at fejre sejren, måske for at overdøve mindet om de formindskede chokoladerationer, brød teleskærmen ud i Oceanien, vi synger din pris. Meningen var, at man skulle stå ret, men i sin nuværende position var Winston usynlig. Oceanien, vi synger din pris, blev erstattet af lettere musik. Winston gik hen til vinduet og sørgede for at stå med ryggen til teleskærmen. Dagen var stadig kold og klar. Et sted langt væk eksploderede et missil med et dumt drøn. I øjeblikket blev London ramt af 20-30 stykker om ugen. Ned på gaden flåede vinden i plakaten, og ordet Ingsoc kom til syne og forsvandt igen. Ingsocs hellige principper, nysprog, dobbelttænk, fortidens foranderlighed. Han havde det, som om han flakkede om i en skov på havbunden, fortabt i en uhyrlig verden, hvor han selv var uhyret. Han var alene. Fortiden var død, fremtiden umulig at forestille sig. Hvilken sikkerhed havde han for, at så meget som et eneste andet levende væsen var på hans side? Og hvem skulle kunne sige, om partiets totale dominans ikke ville vare evigt? Som et svar dukkede de 3 slogans på Ministeriet for Sandheds hvide facade op i hans hoved. Krig er fred, frihed er slaveri, uvidenhed er styrke. Han fandt en 25-cent mønt frem fra lommen. Der, med små tydelige bogstaver, stod de samme slogans. Og på møntens anden side var Big Brothers ansigt præget. Selv på mønter fulgte hans blik en. Mønter, frimærker, bogomslag, bannere, plakater og cigaretpakker. Overalt. Altid kiggede øjnene med. Altid var man indhyllet i stemmen. Om man sov eller var vågen, arbejdede eller spiste, befandt sig indendørs eller udendørs, i bad eller i seng, var det umuligt at undslippe. Intet var ens eget, bortset fra de få kubikcentimeter inde i ens kranium. Solen havde flyttet sig og skinnede ikke længere på de mange vinduer i Ministeriet for Sandhed, som nu lignede skydeskår i en dyster borg. Hans hjerte bævede ved synet af den enorme pyramide. Den var for stærk. Den kunne aldrig stormes. 1000 missiler ville ikke ødelægge den. Han spekulerede igen på, hvem han egentlig skrev dagbogen til. Til fremtiden? Til fortiden? Til en tid, der måske var helt imaginær? Og foran ham lå ikke døden, men tilintetgørelse. Dagbogen ville blive reduceret til aske, og han selv til damp. Kun tankepolitiet ville komme til at læse det, han havde skrevet. Og så ville de fjerne det, helt og aldeles. Udviske ordene fra enhver hukommelse.
Hvordan kunne man appellere til fremtiden, når ikke det mindste spor efter en, ikke så meget som et eneste anonymt ord nedkrasset på et stykke papir, ville overleve? Teleskærmen slog 14. Han skulle afsted om 10 minutter. Han måtte være tilbage på arbejdet 14:30. Underligt nok var det, som om timeslagene havde givet ham nyt mod. Han var et ensomt spøgelse, der ytrede en sandhed, ingen nogensinde ville høre, men så længe han ytrede den, blev kontinuiteten på en eller anden obskur måde ikke brudt. Det var ikke ved at blive hørt, men ved at bevare sin forstand, at man videreførte den menneskelige arv. Han gik hen til bordet igen, dyppede pennen i blækket og skrev: til fremtiden eller fortiden. Til en tid, hvor tanken er fri, hvor mænd er forskellige fra hinanden og ikke bor alene. Til en tid, hvor sandheden findes, og hvor det, der er gjort, ikke kan gøres om. Fra en tid med ensartethed og ensomhed, en tid med Big Brother, en tid med dobbelttænk. Vær hilset. Han var allerede død, tænkte han. Det forekom ham, at det først var nu, da han var begyndt at kunne formulere sine tanker, at han havde taget det afgørende skridt. Konsekvenserne af enhver handling er inkluderet i selve handlingen. Han skrev: tankeforbrydelser medfører ikke døden. Tankeforbrydelser er døden. Nu hvor han havde erkendt, at han var død, blev det vigtigt for ham at holde sig i live så længe som muligt. 2 af fingrene på hans højre hånd var plettet af blæk, og det var lige præcis den slags detaljer, der kunne forråde en. En eller anden nysgerrig fanatiker i ministeriet, en kvinde sandsynligvis, en som hende med det lysebrune hår, eller den mørkhårede fra fiktionsafdelingen, kunne måske begynde at fundere over, hvorfor han havde skrevet i frokostpausen. Hvorfor han havde brugt en gammeldags pen. Hvad han havde skrevet. Og så lade et ord falde i den rigtige sammenhæng. Han gik ud på badeværelset og skrubbede omhyggeligt blækket væk med den grynede mørkebrune sæbe, som slid på huden som sandpapir og derfor passede godt til formålet. Han gemte dagbogen væk i skuffen. Det var givetvis nytteløst at tænke på at gemme den, men han kunne i det mindste sørge for, at det var åbenlyst, om dens eksistens var blevet opdaget eller ej. Et hår hen over kanten på bogen var for tydeligt. Med en fingerspids opsamlede han et let genkendeligt lille stykke hvidligt fnulder og placerede det i hjørnet af forsiden, hvor det helt sikkert ville falde af, hvis nogen flyttede på bogen. Første del, kapitel 3. Winston drømte om sin mor. Han måtte, tænkte han, have været 10 eller 11, da hans mor forsvandt. Hun var en høj, statuarisk, temmelig stille kvinde, med langsomme bevægelser og flot lyst hår. Han huskede sin far svagere, som en mørk og tynd skikkelse, altid klædt i nydeligt mørkt tøj. Winston kunne især huske de meget tynde såler på sin fars sko, og med briller. De måtte begge være blevet opslugt i en af de første store udrensninger i 50'erne. I dette øjeblik sad hans mor et sted dybt nede under ham, med hans lillesøster i armene. Han kunne slet ikke huske sin søster, bortset fra en bleg erindring om en lille bitte svagelig baby, altid stille, med store og overvågne øjne. De så op på ham. Det befandt sig på et underjordisk sted. På bunden af en brønd måske, eller en dyb grav. Men samtidig et sted, som var på vej længere nedad, selvom det allerede var langt under ham. De sad i salonen på et synkende skib, så op på ham gennem det mørknende vand. Der var stadig ilt i salonen. De kunne stadig se ham, og han dem. Men hele tiden sank de ned i det grønne vand, som om de lige om lidt ville være uden for synsvidde for evigt. Han var ude i lyset og luften, mens de blev suget ned i døden. De var dernede, fordi han var heroppe. Han vidste det, og de vidste det, og han kunne se det i deres ansigter. Der var ingen bebrejdelser og spore i deres hjerter, kun vidsheden om, at de skulle dø, så han kunne forblive i live, og at det var en del af tingenes uafvendelige orden. Han kunne ikke huske, hvad der var sket, men i drømmen vidste han, at hans mor og søster på en eller anden måde havde ofret livet til fordel for hans. Det var en af de drømme, som udgør en fortsættelse af ens intellektuelle liv, samtidig med at den bibeholder sine umiskendelige drømmekarakteristika. En drøm, hvor man bliver opmærksom på kendsgerninger og idéer, som stadig føles nye og værdifulde, efter man er vågnet. Det, som nu slog Winston, var, at hans mors død, næsten 30 år tidligere, havde været tragisk og sørgelig, på en måde, som ikke længere var mulig. Tragedier, indså han, hørte til i gamle dage.
i en tid, hvor der stadig fandtes privatliv, kærlighed og venskab, og hvor familiemedlemmer stod sammen uden at behøve at have en grund til det. Mindet om hans mor rev i hans hjerte, fordi hun var død, mens hun elskede ham, og han var for lille og selvisk til at gengælde hendes kærlighed. Og fordi hun på en eller anden måde, som han ikke var i stand til at huske, havde ofret sig for et begreb om loyalitet, der var privat og uomstødeligt. Sådan noget, indså han, kunne ikke ske nu. Nu var der frygt, had og smerte, men ingen følelsesmæssig værdighed, ingen dyb eller kompleks sorg. Alt dette syntes han at se i sin mors og søsters store øjne, som så op på ham gennem det grønne vand, hundreder af favne nede og stadig på vej dybere ned. Pludselig stod han på kort fjedrende græs. En sommeraften, hvor solens lave stråler forgyldte jorden. Det landskab, han så ud over, var et, der optrådte så ofte i hans drømme, at han ikke var sikker på, om han havde set det i den virkelige verden også. I sine vågne tanker kaldte han det gyldne land. Det var en gammel eng, fuld af kaninhuller, med en gangsti henover og enkelte muldvarpeskud. I det pjuskede læhegn på den anden side af engen vejede elmetræernes grene blidt i vinden, og deres blade bevægede sig forsigtigt i tætte klynger som kvinders hår. Et sted i nærheden, og med en ude af syne, var der en klar, langsom bæk, hvor skaller svømmede i damme under piletræerne. Pigen med det mørke hår kom hen over engen i retning af ham. I noget, der lignede en enkelt bevægelse, flåede hun sit tøj af og smed det foragteligt fra sig. Hendes krop var hvid og glat, men fremkaldte ikke noget begær hos ham. Faktisk så han knap nok på den. Det, som med det samme overvældede ham, var beundring for den måde, hun havde smidt tøjet på. Hun havde gjort det med ynde og skødesløshed, som syntes sig tilintetgøre en hel kultur, et helt tankesystem, som om Big Brother og partiet og tankepolitiet kunne værfes ud i intetheden med en enkelt smukt udført armbevægelse. Det var også en gestus fra gamle dage. Winston vågnede med ordet Shakespeare på læberne. Teleskærmen udstødte et øresønderrivende fløjt, som fortsatte uændret i et halvt minut. Klokken var 07:15, stod op tid for kontorpersonale. Winston kæmpede sig ud af sengen. Nøgen, for medlemmer af partiets yderkreds, fik kun 3.000 tøjkuponer om året, og en pyjamas kostede 600. Og tog en slidt undertrøje og et par underbukser, som lå på en stol. De fysiske øvelser ville begynde om 3 minutter. I næste øjeblik krummede han sig sammen i et vildt hosteanfald, som næsten altid ramte ham lige efter han var stået op. Anfaldet tømte hans lunger så fuldstændigt, at han kun kunne få vejret igen ved at lægge sig på ryggen og gispe. Hans blodår var svulmet op af anstrengelsen, og bensåret var begyndt at klø. 30-40-gruppen, bjeffede en gennemtrængende kvindestemme. 30-40-gruppen, på plads. 30-40. Winston kom på benene og tog opstilling foran teleskærmen, hvor et billede af en yngre kvinde, tynd, men muskuløs, klædt i gymnastikdragt og kondisko, tonede frem. Arme, bøj og stræk, kommanderede hun. Følg mig. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kom så, kammerater, vis at I mener det. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Smerten efter hosteanfaldet havde ikke helt jaget drømmen ud af Winstons hoved, og de rytmiske øvelser fik den til at vende tilbage. Mens han mekanisk bevægede armene frem og tilbage og lagde ansigtet i de fornøjeligt anstrengte folder, som regnedes for at være passende under de fysiske øvelser, kæmpede han for at finde tilbage til barndommens dunkle periode. Det var utrolig svært. På den anden side af de senere 50'ere var alting tåget og uklart. Når man ikke havde nogen eksterne referencer at forholde sig til, mistede selv konturerne af ens eget liv sin skarphed. Man huskede store begivenheder, som sandsynligvis aldrig havde fundet sted. Man huskede detaljer fra situationer, uden at kunne genkalde sig stemningen. Og der var lange, tomme perioder, helt uden indhold. Alting havde været anderledes dengang. Selv landenes navne og deres form på kortene havde været anderledes. Airstrip 1, for eksempel, havde ikke heddet Airstrip 1. Det havde heddet England eller Storbritannien, selvom London vist nok altid havde heddet London, det var han ret sikker på. Winston havde ikke nogen tydelig erindring om en tid, hvor hans land ikke havde været i krig, selvom der tydeligvis havde været en ret lang periode med fred, da han var barn. For et af hans tidligste minder var et luftangreb, der tilsyneladende kom bag på alle. Måske var det dengang atombomben havde ramt Colchester. Han kunne ikke huske selve angrebet,
men han kunne huske sin fars faste greb om sin hånd, mens de skyndte sig ned til et sted dybt under jorden, rundt og rundt på en vindeltrappe, hvis metaltrin rungede under hans fødder, og som gjorde ham så træt, at de på et tidspunkt var nødt til at stoppe op og holde en pause. Hans mor bevægede sig på sin sædvanlige, langsomme, drømmeagtige måde, og var sakket langt bagud. Hun bar hans lillesøster, eller også var det bare en bunke tæpper. Han var ikke sikker på, om hans lillesøster var blevet født på det tidspunkt. Omsider var de kommet ud i et stort, støjende rum, fyldt med mennesker, som man havde genkendt som en undergrundsstation. Der sad mennesker overalt på de store stenfliser, mens andre sad tæt sammen på metalkøjesenge. Winston og hans forældre fandt en plads på gulvet. Tæt på sad en gammel mand og en gammel kvinde på en køje. Den gamle mand havde et hæderligt mørkt jakkesæt på, og en sort sixpence skubbet lidt om i nakken, så man kunne se hans hvide hår. Hans ansigt var rødt, og hans øjne blå og fulde af tårer. Han stank af gin. Det var som om det trængte ud gennem hans hud i stedet for sved, og man kunne let forestille sig, at tårerne i hans øjne bestod af ren gin. Men selvom han var beruset, var han ramt af en sorg, der var ægte og ubærlig. På sin egen barnlige måde forstod Winston, at der netop var sket noget forfærdeligt. Noget hinsides tilgivelse. Noget, der aldrig kunne gøres godt igen. Det var også som om, han vidste, hvad det var. En, som den gamle mand elskede, et lille barnebarn måske, var blevet dræbt. Med få minutters mellemrum gentog den gamle mand, vi skulle aldrig have stolet på dem. Jeg sagde det jo, lille mor, gjorde jeg ikke? Det er det, som sker, når man stoler på dem. Jeg sagde det jo, vi skulle aldrig have stolet på de svin. Men hvilke svin de aldrig skulle have stolet på, kunne Winston ikke længere huske. Siden dengang havde krigen været mere eller mindre uophørlig, selvom det strengt taget ikke havde været den samme krig hele tiden. I en periode på nogle måneder i Winstons barndom havde der været forvirrende gadekampe i selve London, og noget af det huskede han tydeligt. Men at redegøre for hele periodens historie, at sige, hvem der havde kæmpet mod hvem på et givet tidspunkt, ville have været fuldstændig umuligt, da ingen skrevne eller mundtlige kilder nogensinde omtalte andre alliancer eller grupperinger end de aktuelle. Netop nu, for eksempel, i 1984, hvis det altså var 1984, var Oceanien i krig med Eurasien og i forbund med Østasien. Ingen offentlige eller private udtalelser stod ved, at de tre magter nogensinde havde været anderledes grupperet. Faktisk var det, som Winston udmærket vidste, kun 4 år siden, at Oceanien havde været i krig med Østasien og allieret med Eurasien. Men det var bare en hemmelig viden, som han tilfældigvis var i besiddelse af, fordi hans hukommelse ikke var tilstrækkeligt under kontrol. Officielt var denne ændring i alliancer aldrig sket. Oceanien var i krig med Eurasien, derfor havde Oceanien altid været i krig med Eurasien. Den aktuelle fjende repræsenterede altid den absolute ondskab, og deraf fulgte det, at enhver form for fortidig eller fremtidig enighed med vedkommende var umulig. Det skræmmende var, reflekterede han for 10.000 gang, mens han tvang sine skuldre smertefuldt bagud. Med hænderne i siden roterede de i hofterne, en øvelse, der angiveligt var god for rygmuskulaturen. Det skræmmende var, at det udmærket kunne være sandt. Hvis partiet kunne række bagud i historien og sige, at den ene eller anden begivenhed aldrig havde fundet sted, det var vel mere forfærdeligt end blot tortur og død. Partiet hævdede, at Oceanien aldrig havde været allieret med Eurasien. Han, Winston Smith, vidste, at Oceanien havde været allieret med Eurasien for kun 4 år siden. Men hvor fandtes denne viden? Udelukkende i hans egen bevidsthed, som under alle omstændigheder snart ville blive tilintetgjort. Og hvis alle andre accepterede den løgn, som partiet påduttede befolkningen, hvis alle kilder og optegnelser og dokumenter fortalte det samme, så kom løgnen til at indgå i historien og blive til sandhed. Den, der kontrollerer fortiden, kontrollerer fremtiden. Den, der kontrollerer nutiden, kontrollerer fortiden, som partiets slogan lød. Og alligevel var fortiden, som i sin natur var foranderlig, aldrig blevet ændret. Det, som var sandt nu, var sandt i al evighed, og havde været sandt i al evighed. Det var ganske enkelt. Det eneste, man havde brug for, var en uendelig række sejre over sin egen erindring. Virkelighedskontrol, kaldte de det. På nysprog, dobbelttænk. Rør, pjeffede instruktøren en anelse mere venligt. Winston lod armene falde ned langs siden og fyldte langsomt lungerne med luft igen. Hans tanker vandrede stilfærdigt ind i dobbelttænks labyrint. At vide og ikke at vide.
At være bevidst om den fulde sandhed, mens man fortalte om hyggeligt udtænkte løgne. At have to holdninger, der gensidigt udelukkede hinanden. På samme tid at vide, at de udelukkede hinanden og tro på dem begge. At bruge logik mod logik. At fornægte moralitet og samtidig gøre krav på den. At tro på, at demokrati var umuligt, og at partiet var demokratiets vogter. At glemme det, der var nødvendigt at glemme, og så komme i tanke om det igen i samme øjeblik, der var behov for det, og med det samme glemme det en gang til. Og mere end noget andet at benytte samme proces på selve processen. Det var den ultimative spidsfindighed. Bevidst at fremavle ubevidsthed, og så igen at blive ubevidst om den hypnose, man netop havde foretaget. Bare det at forstå begrebet dobbelttænk involverede brugen af dobbelttænk. Instruktøren havde igen bedt om opmærksomhed. Og lad os så se, hvem der kan røre deres tæer, sagde hun entusiastisk. Bøj lige ned. Kom så, kammerater. 1, 2. 1, 2. Winston afskyede denne øvelse, som sendte vilde jag af smerte hele vejen fra hælene til ballerne, og tit endte i endnu et hosteanfald. Den sidste rest af velbehag sivede ud af hans dagdrømme. Fortiden, tænkte han, var ikke bare blevet ændret, den var faktisk blevet ødelagt. For hvordan kunne man fastslå selv de mest grundlæggende kendsgerninger, når der ikke fandtes dokumentation uden for ens egne erindringer? Han prøvede at komme i tanke om, hvornår han første gang havde hørt om Big Brother. Han mente, at det måtte have været en gang i 60'erne, men det var umuligt at være sikker. I partiets egen historie havde Big Brother selvfølgelig været leder og vogter af revolutionen fra de allerførste dage. Hans bedrifter var gradvist blevet skubbet bagud i tiden, indtil de nu strakte sig tilbage til 30'ernes og 40'ernes vidunderlige verden, da kapitalisterne med deres underlige cylindriske hatte stadig kørte omkring i London i store skinnende biler eller hestevogne med sider af glas. Det var ikke til at vide, hvor meget af disse legender, der var sandhed, og hvor meget der var fiktion. Winston kunne ikke engang huske, hvornår selve partiet var grundlagt. Han mente ikke, at han havde hørt ordet Ingsoc før 1960. Men det var muligt, at dets gammelsprog ekvivalent, det vil sige English Socialism, havde været brugt tidligere end det. Alting forsvandt i tågerne. En gang imellem kunne man sætte fingeren på en decideret løgn. Det var for eksempel ikke rigtigt, som der ellers stod i partiets historiebøger, at partiet havde opfundet flyvemaskinen. For han kunne huske flyvemaskiner fra sin tidlige barndom. Men man kunne ikke godt gøre noget. Der var aldrig nogen beviser. En gang i sit liv havde han stået med uigendriveligt dokumentarisk bevis på falsificering af historiske fakta, og ved den lejlighed, Smith! Skreg den skingre stemme fra teleskærmen. 6079 Smith! Ja, dig! Længere ned! Du kan gøre det bedre end det der! Du kan da ikke umage! Længere ned! Det var bedre, kammerat! Okay, slap af alle sammen og se på mig. Hele Winstons krop var pludselig dækket af sved. Hans ansigt forblev ulæseligt. Vis aldrig forfærdelse, vis aldrig ærgelse. Det mindste lille glimt i øjnene kunne afsløre en. Han stod stille og så på, mens instruktøren løftede armene op over hovedet. Ja, man kunne ikke sige yndefuldt, men dog med bemærkelsesværdig præcision og effektivitet, bøjede sig forover og stak de yderste fingerled ind under tæerne. Sådan, kammerater, sådan skal det gøres. Se her en gang til. Jeg er 39 og har 4 børn. Se her. Hun bøjede sig ned igen. I kan se, at jeg ikke bøjer i knæene. I kan alle sammen gøre det, hvis I vil. Tilføjede hun, mens hun rettede sig op. Alle under 45 kan sagtens røre deres tæer. Vi er ikke alle sammen så privilegerede, at vi får lov at kæmpe ved fronten, men i det mindste kan vi holde os i form. Husk vores drenge ved Malabarfronten, og kadetterne i de flydende forter. Tænk på, hvad de gennemlever. Prøv så igen. Det var bedre, kammerat. Meget bedre, tilføjede hun opmuntrende til Winston, da det med et voldsomt ryk lykkedes ham at røre sine tæer, uden at bøje i knæene, for første gang i årevis. Første del, kapitel 4. Med et dybt ubevidst suk, som ikke engang teleskærmen kunne forhindre ham i at udstøde, når dagens arbejde begyndte, trak Winston taleskriveren hen til sig, pustede støv væk fra mundstykket og tog sine briller på. Så rullede han de 4 små stykker papir, der var kommet med rørposten til højre for skrivebordet ud, og klipsede dem sammen. Der var 3 åbninger i væggene i aflukket. Til højre for taleskriveren et lille rør til skriftlig post, til venstre et større rør til aviser, og i sidevæggen
hvor Winston nemt kunne nå den, en aflang sprække dækket af trådnet. Det sidstnævnte var til papiraffald. Tilsvarende sprækker fandtes i 10.000 vis i hele bygningen, ikke kun i hvert eneste værelse, men også med kort afstand i alle gange og korridorer. Af en eller anden grund blev de kaldt erindringshuller. Når man vidste, at et dokument skulle destrueres, eller man bare fandt en stum papir ligge og flyde, løftede man helt automatisk trådnettet foran det nærmeste erindringshul og smed det i, hvorefter det ville svæve bort på en varm luftstrøm til de enorme ovne, der var skjult et sted dybt nede i bygningens fjerneste afkroge. Winston studerede de 4 stykker papir, han havde rullet ud. Hvert af dem indeholdt et budskab på 1 eller 2 linjer, i den forkortede jargon, ikke helt nysprog, men hovedsageligt bestående af nysprogord, som blev brugt til intern brug i ministeriet. Der stod: Times 17.3.84, BB tale, fejlrapport, Afrika korrigeres. Times 19.12.83, prognose 3, OP, 4. kvartal 83, trykfejl, verificer nyeste udgave. Times 14.2.84, minirig fejlcitat, chokolade, korrigeres. Times 3.12.83, rapport, BB, dagsord, dobbelt plus ugodt, ref, upersoner, omskriv fuldt ud, opsend præarkivering. Med en vag fornemmelse af uro lagde Winston den 4. besked til side. Det var en kompliceret og ansvarstung opgave, som han hellere måtte tage sig af til sidst. De andre 3 var ren rutine, og men den anden sikkert ville omfatte en kedsommelig gennemgang af lange rækker af tal. Winston ringede til gamle numre på teleskærmen og bad om de relevante udgaver af The Times, som kom via rørposten efter kun et par minutter. De meddelelser, han havde fået, henviste til artikler eller nyhedsindslag, som det af den ene eller den anden grund var nødvendigt at ændre, eller som det officielt betegnedes, korrigere. For eksempel fremgik det af The Times fra 17. marts, at Big Brother i sin tale den foregående dag havde forudsagt, at den sydindiske front ville forholde sig rolig, men at en eurasisk offensiv snart ville blive indledt i Nordafrika. Det viste sig dog, at den eurasiske højkommando havde igangsat en offensiv i Sydindien og ladet Nordafrika være. Derfor var det nødvendigt at omskrive et afsnit af Big Brothers tale på en måde, så han havde forudsagt begivenhederne, som de faktisk skete. Og The Times havde den 19. december trykt de officielle prognoser for produktionen inden for de forskellige klasser af forbrugsvarer i 4. kvartal af 1983, som også var 6. kvartal af den 9. treårsplan. Dagens udgave indeholdt en erklæring om den faktiske produktion, hvoraf det fremgik, at prognoserne i hvert eneste tilfælde var skudt langt forbi. Winstons job var at korrigere de oprindelige tal, så de passede med de senere. Hvad angik den 3. meddelelse, refererede den til en ganske simpel fejl, som kunne rettes på et par minutter. Så sent som i februar havde Ministeriet for Rigelighed udsendt et løfte, en kategorisk forpligtelse, var de officielle ord, om at der ikke ville ske reduceringer af chokoladerationerne i løbet af 1984. Men, som Winston vidste, ville rationen blive skåret ned fra 30 til 20 gram ved udgangen af indeværende uge. Det eneste, han behøvede at gøre, var at erstatte det oprindelige løfte med et varsel om, at det ville blive nødvendigt at reducere rationen på et tidspunkt i løbet af april. Så snart Winston havde taget sig en besked, klipsede han de taleskrevne rettelser til den relevante udgave af The Times og puttede dem i røret. Og så, med en bevægelse, der var så tæt på ubevidst som muligt, krøllede han beskeden og alle eventuelle notater, han havde taget sammen, og smed dem i erindringshullet, så flammerne kunne fortære dem. Hvad der skete i den usynlige labyrint af rør, havde han kun en overordnet vag fornemmelse af. Så snart de rettelser, der var nødvendige i en specifik udgave af The Times, var blevet samordnet og gennemført, ville de originale eksemplarer blive destrueret, og den nye korrigerede udgave af det pågældende nummer placeret i arkiverne i stedet. Denne kontinuerlige ændringsproces gjaldt ikke kun aviser, men også bøger, tidsskrifter, pamfletter, plakater, brochurer, film, soundtracks, tegninger, fotografier, enhver form for litteratur og dokumentation, som overhovedet kunne tænkes at have nogen form for væsentligt politisk eller ideologisk indhold. Dag efter dag, næsten minut for minut, blev fortiden bragt på højde med nutiden. På denne måde var der dokumentarisk bevis for, at samtlige af partiets forudsigelser og prognoser altid var korrekte. Og samtidig fik ingen artikler eller holdninger, der modsagde øjeblikkets behov, lov at forblive registreret.
Al historie var en palimpsest, skrabet ren og genskrevet lige så tit, som det var påkrævet. Og det var aldrig muligt, når det først var gjort, at påvise, at en falsificering havde fundet sted. Hans største sektion i arkivafdelingen, langt større end den Winston arbejdede i, bestod af mennesker, hvis eneste opgave det var at opspore og indsamle alle eksemplarer af bøger, aviser og andre dokumenter, som var blevet overflødiggjort og derfor skulle destrueres. En udgave af The Times, som måske på grund af skiftende politiske alliancer eller fejlagtige profetier fremsagt af Big Brother, var blevet omskrevet adskillige gange, var stadig arkiveret med sin oprindelige udgivelsesdato, og der fandtes ikke længere andre udgaver, der modsagde den. Bøger blev ligeledes tilbagekaldt og omskrevet igen og igen og genudgivet, uden nogen indrømmelser eller tegn på, at der var blevet foretaget ændringer. Selv ikke de skrevne instrukser, som Winston modtog, og som han uværligt skaffede sig af med, så snart han havde udført dem, indeholdt nogen antydninger af eller hentydninger til, at et falskneri fandt sted. Hentydningerne var altid til smuttere, fejl, trykfejl og fejlcitater, som skulle rettes i nøjagtighedens interesse. Men faktisk, tænkte han, mens han justerede ministeriet for rigelighedstal, var det ikke engang falskneri. Det var blot en type nonsens, der blev erstattet af en anden type. Det meste af det materiale, man havde med at gøre, havde ingen forbindelse til den virkelige verden. Ikke engang den slags forbindelse, der er inkluderet i en direkte løgn. Statistikker var lige så meget fiktion i deres oprindelige form som i den korrigerede. Meget af tiden blev det forventet, at man selv fandt på tal i situationen. For eksempel havde Ministeriet for Rigelighed forudsagt, at der i kvartalet ville blive produceret 145 millioner par støvler. Den faktiske produktion blev angivet til 62 millioner par. Men da Winston omskrev prognosen, ændrede han tallet til 57 millioner, så man efterfølgende kunne hævde, at kvoten var overopfyldt. Under alle omstændigheder så var 62 millioner ikke tættere på sandheden end 57 millioner eller 145 millioner. Sandsynligvis var der slet ikke blevet produceret nogen støvler. Og endnu mere sandsynligt var det, at ingen kendte til antallet, eller i det hele taget spekulerede over det. Det eneste man vidste var, at der på papiret blev produceret et astronomisk højt antal støvler, mens omkring halvdelen af indbyggerne i Oceanien gik barfodet rundt. Og sådan var det med alle former for officielle fakta og tal, store som små. Det hele forsvandt ind i en skyggeverden, hvor selv datoer til sidst var omgærdet af usikkerhed. Winston kastede et blik tværs over gangen. I et tilsvarende aflukke overfor arbejdede en lille patentlig mørklødet mand ved navn Tillotson. Han sad med en sammenfoldet avis i skødet og munden meget tæt på taleskriverens mundstykke. Det gav indtryk af, at han prøvede at holde det, han var i gang med, mellem sig selv og teleskærmen. Han så op, og hans briller sendte et fjendtligt glimt i retning af Winston. Winston kendte ikke Tillotson ret godt, og anede ikke, hvad han var ansat til. Folk i arkivafdelingen talte ikke gerne om deres jobs. På den lange, vinduesløse gang med aflukker til begge sider, og den endeløse raslende papir og mumlende stemmer, der talte i taleskriverne, var der mindst 12 personer, som Winston ikke engang kendte navnet på, selvom han hver dag så dem haste frem og tilbage og gestikulere under 2 minutters had. Han vidste, at den lille kvinde med det lysebrune hår i aflukket ved siden af, knoklede dag ud og dag ind med at efterspore og slette navne på personer, der var blevet fordampet og derfor aldrig havde eksisteret. Det var på en måde passende, i det hendes mand var blevet fordampet et par år tidligere. Og et par aflukker længere væk sad en mild, ineffektiv, drømmende fyr med navn Ampleforth, med meget behårede ører og et overraskende talent for at jonglere med rim og metrik, og arbejdede med at frembringe forvanskede versioner, definitive tekster blev de kaldt, af digte, som var blevet ideologisk stødende, men af den ene eller anden grund skulle bibeholdes i antologierne. Og denne gang, med de omtrent 50 arbejdere, var kun en underafdeling, en enkelt celle, så at sige, i arkivafdelingens enorme og kringlede kompleks. Til alle sider, ovenover og nedenunder, var horder af arbejdere beskæftiget med en ubegribelig mængde jobs. Der var kæmpe store trykkerier med redaktionssekretærer, typografer og veludstyrede studier, hvor fotografier blev forfalsket. Der var teleprogramafdelingen med sine ingeniører, producer og skuespillerhold særligt udvalgt på grund af deres evner til at efterligne stemmer. Der var hære af kontorfunktionærer, der havde til opgave at lave lister over bøger og tidsskrifter, der skulle tilbagekaldes.
Der var kæmpemæssige magasiner, hvor de korrigerede dokumenter blev opbevaret, og skjulte ovne, hvor de oprindelige blev destrueret. Og et eller andet sted sad de styrende hjerner i fuldstændig anonymitet og koordinerede hele indsatsen og udarbejdede de politikker, der fastlagde, at visse fragmenter af fortiden skulle bevares, mens andre skulle falsificeres, og er der andre helt bortskaffes. Og arkivafdelingen var kun en enkelt gren af Ministeriet for Sandhed, hvis primære opgave ikke var at rekonstruere fortiden, men at forsyne indbyggerne i Oceanien med aviser, film, skolebøger, teleskærmprogrammer, skuespil, romaner, med alle tænkelige former for oplysning, vejledning og underholdning, fra statuer til slogans, fra lyriske digte til biologiske afhandlinger, fra ABC'er til børn til nysprogordbøger. Og ministeriet skulle ikke bare opfylde partiets mangeartede behov, men også gentage hele processen på et lavere niveau til glæde for proletariatet. Der var en hel række forskellige afdelinger, der var beskæftiget med proletarlitteratur, musik, teater og underholdning helt generelt. Her blev der lavet underlødige aviser, som stort set ikke indeholdt andet end sport, krimistof og astrologi, sensationelle og billige paperback-romaner, film, der osede af sex, samt sentimentale sange, udelukkende mekanisk komponeret på et særligt kaleidoskop, kendt som en versifikator. Der var endda en hel... For at fortsætte med at lytte til denne lydbog gratis, klik på linket i beskrivelsen,